Thank you.
Thank you.
Thank you.
kameraet filmer væggen, og derfor og så projekterer kameraet, eller kameraet ryger ind i projektoren, og så filmer den det, der kommer på væggen. Er det ikke sådan? Hænger du lærret op nu, fordi hvorfor kom det? Når med folk ikke skygger så meget, eller så det ikke er helt hen i hjørnet, tror jeg. Men fra kameraet, så går det signalet ind i projektoren, så det bliver skudt op på væggen igen, som kameraet filmer, og går ind i projektoren op på væggen, og ind i kameraet op på sig. Og på væggen. Henrik kan gå ud i en selskab. Er det ikke rigtigt? Jeg havde lige slukket, så du blev nødt til at klare. Jeg fik ikke det. Du kan ikke bare slukke, fordi jeg er gået i gang. Jeg kører det bare helt ubevidst. Nu kører det. 1, 2, 3. Hvad sker der? Jamen hey, det er på hovedet. Hvad fanden er det for noget musik? Jamen, det er... Altså, det er kameraet... Der er en edderkop på væggen. Kameraet filmer væggen. Og fra det, der bliver filmet ind i kameraet, det går ind i projektoren, som ryger op på væggen. Men, og kameraet filmer væggen, som ryger ind i projektoren, og bliver sendt op på væggen, og ryger ind i kameraet, og hele tiden. Og så drejer man på et eller andet knap. Og kameraet. Og så hænger man lærret op, ikke? Prøv lige at vifte med den der. Hvad skal du med det her lys? Jamen hey, det slukker nu. Sådan her. Nej, det skal bare ligge ned på gulvet. Det kommer med på Nej, det kommer ikke med i... Jamen, det skal ligge nede i... Ja, nu forstår jeg ikke, hvad skal der ske med det der? Hvad skal der ske med det der blinklyset? Blæser på. Jamen det er til os, eller også er det til lærer derhen, hvis lærer blafrer lidt. No. Ej, ved du hvad, jeg har købt sådan en rigtig mange watt blæser. Altså sådan en stor en her. Jeg har købt den for 200. Til hvad? Til blæs. Send den ligesom ud. Det er en vildt meget blæser. Og nu er det lidt bedre. Hvad sker der, hvis jeg går herop hen og bliver en... lavet som om jeg interviewer? Ikke rigtig noget. Men det er, jeg kan sige så meget, at hvis... Det er ikke parat endnu. Det er aldrig parat.
aldrig parat. Nå, men hvis du filmer den her, ikke? Den ved jeg til gengæld, hvem har lavet. Det er Jakob, en af, altså det er Jakob og Michael, altså Jakob Sikker Ramin, der laver den der. Men han er her ikke lige nu. Også det er, altså jeg tror det er Jakobs, er det ikke Jakobs idé? Det er Byop der. Bring your own beamer. Nå, men han, det er sgu da ham, der har bragt det til landet og sådan noget. Jeg mener, det er Jakobs, og så Michael er også inde over på en eller anden måde. Ja. Gårdsø. Så nu virker det igen. Nå, nu virker det. Hvad filmer du ikke det der? Det virkede lige. Så. Skal jeg lade være at slukke imellem? Ja, du bare lade være med at slukke. Nu virker det. Nå, så skal vi lige have noget. Nej, det virker ikke. Jeg synes, det virker hele tiden. Jo, det virker. Så, prøv at tage. Jo, vi kan også lige... jeg skal ikke stå. Se, det er den samme mølle, men det er bare på film. Det er noget, der er lavet. Men det er de samme kunstnere. Det er ham, det er Jan, og så er det mig. Mig. Det var, jeg tror, det var en, det er fra en af de første sessions, vi lavede. Hvor vi prøvede det hjemme på mit fjernsyn eller sådan noget. Det er 3D-bog? Ja, det er mange år gammelt i virkeligheden. Nu har jeg bare sat en masse videoer i gang. Jeg tror, det var første gang, vi prøvede det der. Med solbrillerne? Ja, med solbrillerne, ja. Eller... Ostebrillerne. Det er ikke sige, de skal slukke. Hvad for noget? De saboterer mit lys. Roterende blindlys. Okay. Den der er ekstremt varm, så vi har det... Men lad os gå ned og kigge på Pædes. Jakob har også... Det er Jakobs den der, der har lavet... den der, og så er det så noget med, det ser meget godt ud på væggen der, men der er også noget med den her, altså op på væggen, og så også på der. Men du må ikke gå foran lyset. Du går foran lyset nu. Så kan man ikke se det. Men den har Jakob også lavet. Så kommer vi til Pædes lysbillede-bakkesystem. Kan du forklare, at det er lysbilleder? Det er vand. Det drøber. Ja, vandet drøber. Men nogle det er lysbilleder-apparat, ikke? Jo. Med et billede. Jo, det er skråstillet. Hva? Det er skråstillet, så det kan komme ned i vandet. Ja. Hvad? Der er et eller andet på billedet. Det kan vi se herovre. Der er på billedet. Det var træstammer, eller?
Nå, ja, det er en bunke bjælker. Er det svenske træstamme? Det ved jeg ikke. Det var et sommerhus, min far engang byggede. Det er Pelle. Pelle Svend Petersen, der har lavet den blå. Altså, jeg tror... Altså, de ser flot ud, når det drøber. Prøv at se nu, ham der, Jan, han laver noget, han laver et eller andet også nu. Jeg ved fandme ikke, hvad fanden han laver, men nå. Og så er der... altså, vi er... Det er helt glemt at fortælle. Vi er til Bring Your Own Beamer i Stengade-pavillonen. Og det... Altså, nu har vi begyndt at starte med interview og sådan et eller andet-agtigt, men men altså, det er jo lige meget, altså bare... Men at... De folk, der laver det, det er jo så bare... lyskunstnere og sådan noget. Du træder på min mikrofonledning. Nå, men vi må godt ind... Nu forsvandt den ham, vi skulle ville interviewe. Jeg ville interviewe er... Nå, så lad os bare gå ind til lysbilledet. Her, der er der et lysbilledapparat. Altså, med gamle dags lysbilleder, ikke? Så det er op på væggen. Der. Men at det er noget, der opstod i dag, fordi at så ringer, at Michael han ringer til mig, har du et lysspillerapparat? Så siger jeg, nej, det har jeg ikke. Nå, så på en eller anden måde, så har han skaffet noget. Men så siger han, det er fordi, at de havde fundet en masse lysspillere i skraldespanden. En eller anden skraldespand. Men, og så på en eller anden måde, så flere ind over med idéer, og så kom der en med en osteklokke, havde han sagt. Ja. Ostemaskine. Nej, overheadsmaskine. Altså, gammeldags overheadmaskine, og så op på med lysbillederne, og så op på væggen. Hvad det er for nogle billeder, det er der ingen, der ved noget om det, men det ligner sådan nogle feriebilleder fra ja, et eller andet sted i gamle dage. 60'erne måske. Men der har været en masse børn rundt her og flytter rundt på de der... lysbilleder på ostemaskinen, ikke? Nå, jeg kan ikke... Hvorfor kalder jeg det ostemaskinen? Det hedder ost... Hvad hedder det? Overhæg? Hvad fanden er det? Det hedder overheadsmaskinen. Ja. Ikke drenge her. Venlig tak. Ja, det står der der. Okay. Og Michael har sat et eller andet op her. Men jeg tror, det er noget to projekter. Og hov, vi står op i vejen. Det kom op i loftet, og en computer. Ej, nu ser Pede ser pisse godt ud også lige nu. Den. Jo, men det er også, jeg ved ikke hvad han, men han eksperimenterer også, Michael Gårdsø, med
noget videoprojektering. Men det er så bare, jeg ved ikke, jeg tror det er noget video, han spiller, som han har lavet. Michael, ja? Er det noget video, du har lavet det der? Nej, det er en eller anden fyr fra New York, som skrev til os i dag, at han har set det i programmet, og at ja, han gerne vil smide en film i puljen. Så det fyrer du bare derovre, ja. Ja, men det, han er her slet ikke. Han er her ikke i fysisk form, men jeg har sendt ham et lille videosnip af det, så han kan se, at det bliver vist. Ja, men nu laver vi den her også. Vi laver en lille... reportageserie. Så, ja. Så kan jeg jo se det. Det var Svend, som satte det der op derinde, som så kom i tanke om, at han havde en ven i New York, som måske synes at det var sjovt. Og så at, så han, at der var flere projekter hernede, og så satte han ham i forbindelse med mig. Altså, New York, han har også lavet det der? Nej, det er Svend, men det er Svend? Ham, der kender ham fra New York. Nå, okay. Svend. Og så satte han ham i forbindelse med mig, og så downloadede jeg det jo. Kan du give mig alle navnene på en meddelelse til mig bagefter? Så jeg lige kan skrive på, fordi jeg ved ikke noget. Men det... Svend har vi slet ikke... Jeg har slet ikke set Sømod, ham. Nej, men han kører lige nu en cocktailbar, som afgangsprojekt for kunstskolen i hans egen lejlighed. Okay. Jeg ved ikke helt, men det er selvfølgelig... drinks er også farvestrålende. Dem derinde, at der er nogle svensker derinde, og hvad hedder ham den anden der? Jamen, han sidder derinde. Så det er bare at spørge. Hvor er han fra? Litauen. Ja. Og tidligere i dag havde jeg også noget video fra Finland. Ja, så det er 9 kunstnere fra 4 nationer, der sådan lidt på kryds og tværs bare har gået og leget med det her tomrum på Nørrebro. Altså, jeg kan jo... Jeg starter... Ejo, du skal komme tættere på. Lyden er ved at gå ud. Ja, det kører over Wi-Fi. Ja. Okay. Jeg startede indledningsvis-agtigt med at sige, at jeg mener, at det var Jakob, der bragte det til altså, København. Til København. Sikker Ramin. Og så var det... Jeg har været med 3 gange ud af de 4, det har været her. Ja, og Jan og mig for eksempel har også været med fra... Jeg tror, vi var med fra starten, faktisk. Det er jo i virkeligheden et helt fantastisk åbent og legesygt format. Og bare tage en masse lyskilder med. Det er der ingen mennesker, der kan noget imod. Altså, folk kommer bare med... man bliver inviteret, jeg eller... Jeg kunne godt tænke mig, at der har været nogle sådan flere sådan, arabiske skyggespil, eller... jeg kunne godt tænke mig at prøve at få noget decideret sådan håndskyggeteater, et eller andet. Altså det der med at arbejde også med det, der ikke er lys. Jeg har faktisk taget en fokuseret lommelygte med i dag, så hvis der var nogen, der havde taget det i den retning, eller hvis der var nogle børn, som havde haft lyst til at optræde, så kunne det have været en mulighed. Altså, det har været... Bare det har noget lidt med noget lys at gøre, eller beaming, kan man sige. Altså tag din egen lyskilde med.